alle for... ting på min krop er helt... Mm. Og så kigger du ned. Nej. Den virker heller ikke. Jamen, nej, altså det mener du ikke, vel? Første. Er det første? Ja. Anden. Anden. Nej, det er ikke anden. Jo. Ja, det er gear. Anden gear. Tredje gear. Nej, nej, nej. Der findes kun to gear, du skal forholde dig til. Første, anden gear. Hvor skal du råbe? Vi er ved godt mod. Jeg er lige spyttet i handskerne, så de ikke glider på rattet. Så... Med lykkespyt! Keeping on the road, heading on the highway, looking for potential, in a good my way. Jeg tror på dig, Jan. Jeg tror, du sidder med gode ben i dag. Bare ignorer. Hvad laver han? Bare ignorer. Ind gennem næsen, ud gennem munden. Get in your space. Get in your space. Jeg håber kraftedeme, vi tager starten. Thomas, kig på mig. Det her, det kan vi godt. Det kan du godt. You can do it. You can do it. Ja, nu gælder det. Yes. Stick to the plan. Stick. Don't panic. No stress. You can do it. You can do it. Så lige før 5 sekunder, vi har vores cheerleader gående over her, hun viser 5 sekunder skiltet. Se den lille pige med skiltet der, hun er ikke ret gammel, hun er slet ikke udviklet. Så er det fandme nu. Kom så, Basti! Jeg ved, du kommer til at gøre det så godt! Go, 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 go! Yes, baby, det er skide godt, Jan! Her er starten gået, 6 biler og 1 hold tilbage. Basti er ikke kommet med. Hvad er det, jeg gør forkert? Lad os lige stille og roligt. De andre 5 biler kommer helt forrygende af sted. Det er godt. Du er først. Gul bil. Snitter grønt. Gul og grøn. Blå. Og rammer Morten i den blå. Nej. Morten bliver ramt, men han holder linjen. Ja, det er den gule. Kommer for langt ud. Det giver plads til pællet i grøn. Ja, super. Skide godt. Så får den røde en på bær. Morten i den blå hamrer ind i Alexander. Thomas fører i den hvide og er indtil nu sluppet fra samme sted. Bærest i feltet. Jan i den gule rammer ind i pællet i den grønne bil. Flyt dig, Pelle, Vene, går. Nå. Jan få. Det er Thomas, der er i front, men de ligger meget, meget tæt. Det er godt, Thomas. Stik til planen. I mellemtiden holder Basim stadig parkeret. Hvad er det, jeg gør for den? Nu, vent, lad os lige stille roligt. Basim og Marie kan vist indstille sig på maksimalt at kunne hente 1 point i dette heat. Fuld pedal. Forrest er det Thomas. Godt, Thomas. Det er godt, det der. Og Alexander er 2'er. Helt over. Og så ind og skære den. 3'er, Morten i blå. Nummer 4 er Pelle i den grønne. Og nummer 5 er Jan i den gule. De her 5 biler, de kører altså stærkt af. Ja, det gør de for satan ikke også. Hård kamp om alle positionerne. Pelle i den grønne kører helt til grænsen. For at komme forbi Morten i den blå bil. Bare kom. Hvem fanden er det, der kører i den grønne der? Det er Pelle, det er bandit. Prøv på alle mulige måder. Nej! Han vil bare op. Man er jo stå og se. Det er det noget af det hurtigste, jeg har set, der er blevet kørt i djævleræse overhovedet. Jeg har satan i mig godt nok stærk. Thomas i hvide er 1'er, og Alexander i rød fortsat nummer 2. Som en ørn, Alexander. Du er ørnen. Jeg er ørnen. Du er ørnen. Jeg er ørnen. Holy shit, man. Pelle er på jagt efter Morten. Ja, prøv en gang til. Kæft, mand! Og det er om tredjepladsen. Forrygende vedløb, det her. Så prøver han ind om. Morten afviser ham igen. Pelle ud over flyvehoppet. Han finder grænsen og træder helt ud på kanten. Og Basim, han slinger løs hernede på sidste pladsen. Ja, det er fint. Det er så smukt. Den hopper hele tiden ud. Ja, den hopper ud. Speed up! Basim og Vinsberg. Ja, han er sgu et for mange pizzaer. Thomas på vej ud på sidste omgang. Der er en runde tilbage, Thomas. Der er fucking kun en runde tilbage. Hop nu, Pelle. Ej, Pelle! Pelle forsøger! Hold kæft. Man må så sige om Pelle. Han kører ikke på. Han kører færre. Hak var godt nok tæt på. Men han rører. Jeg har ikke set ham røre endnu. Al respekt for det. Basim i den sorte bil, han sparer altså ikke på gassen, selvom han ligger sidst. Yes! Fuld pedal! Ej, for helvede, der skal jo rette op nu. Gas op! Ja. Giv den gas!
Måske et angreb nu. Det er sidste stykke. Vi har fire biler inden for 100 meter. Åh, men det bliver. Thomas Vogt! Hvad så, det ja! Sådan! Farvel, altså! Alexandra får en anden plads. Og Pelle kan ikke komme op. Fantastisk race, det her. Fantastisk race. Jan slår ikke til. Kun en femte plads til ham. Det var dårligt. Basim, han kører solokørsel hernede. Nu skal han lige passe på sandkassen. Slip speederen! Basim! Ja, og så ret op. Pas op! Vi er færdige. Ja, ja. Nå, for helvede. Nå. Ja, ja. Nej. Nu kører han galt efter. Ah, okay, han får lige bremset ned. Altså, intet er slut, før Basim er kommet over motorstregen. Nej, det må man satme godt nok sige. Altså, jeg er fuldstændig op at køre over det her første heat. Jeg tror simpelthen ikke, vi har set noget race på noget tidspunkt, hvor der bliver kørt så stærkt. White car, white car, white trash, white trash. White car, white trash? Nej. Sådan! Ja! Så går den, mand! Hvad vil I alle sammen? Ej, nu skal vi ikke kurere. Nej. Ja. Men alligevel lidt. Men helt seriøst, hvad der hopper ud af gear. Den hopper helt ud af gear. Hvor var Basim? Basim lå allerbag. Nå. Prøv nu her. Øj. Sig lige til på nogen. Men den hopper ud af gear. Var Basim med? Nå, nu du kører. Så vidt hold. Hvem er du, mand? Dagens mand. Hvor jeg fik en rigtig god start. Nej, en god start. Hør lige, de andre var dernede. Jason, så... prøv at høre. Jeg fik en god acceleration til at starte med, så gik den ud og hoppede den ud af anden gear. Ej, første. Anden gear? Du kommer slet ikke i gang, Karen. Hvad er det, jeg gør forkert? Kør. Stille roligt. Fik I fat i anden gear nu? Ja, men den hopper af anden gear. Så må du sgu bare køre med en hånd og holde den. Prøv, det sagde jeg til en sidst. Det er det samme bil, det siger, den hopper ud af anden gear. Så siger jeg, hold den nu bare ned. Ja, men altså, hvorfor gjorde du ikke 10 ting, du skulle have gjort? Bare kom med de 8 af. Jamen, for eksempel kom afsted sammen med de andre. Ja, en. For eksempel styre rattet. Hold ved det ret, som vi ikke laver de her. Det gør det ikke bremse hele tiden, men slippe speederen. Jeg bremser ikke. Det var 3. Okay, så det var 3. Ja, og hvad med lige resten? Så skal du holde hovedet koldt, og du skal ikke blive sur, når jeg giver dig kommentarer. Jeg bliver ikke sur. Har du set mig sur? Jeg er aldrig sur.